Hej YouTube. Så Vi skal lige spille lidt Dungeon Defenders, og jeg skal tjekke om vi optager. Det gør vi. Så nu kører vi YouTube. og jeg er Jeppes lillebror. Kalle. Og Jeg er jeg 10, og Jeppe er 12. inden vi kører det gang, vi lige tjekker på jer. Vi ser. Jeppe, kan du sætte Ja. på dem? Jeppe. Det skal mega sygt. Nå, det bliver mere en let's play, og jeg har taget den forkerte mand. Som I kan se, så er det lidt crack det her. Skal du ikke have ham? Nej, godt. Jeg skal lige skrive. Strap you. Grunden til, at vi er i så et level, det er, at vi troede, vi optog, men det gjorde vi ikke. Fordi min storebror er så dum at klikke 2 gange. Ja, jeg kom til at klikke 2 gange på F9, så den ikke filmede. Men, så jeg er kommet level 10, han kom level 7. Men vi har Og jeg så var i tænkt level os, 0 i starten. men vi har tænkt os at fuck det hele op, og så bare begynde på Ja, jeg begynder. bane 1. Sæt den i gang. 3, 2, 1, go. Nej, jeg vil lige sende dig på hovedet. Du skal bare tro. Jamen, jeg kunne ikke lige slå den. Hvor mener, så kan du have. Jeg kan have i hvert fald, jeg tror næsten, jeg kan have alle de her klikke. Og jeg må meget gerne subscribe. Har du fået mana? Nej, her jeg har med mana til dig, Kalle. Og Jeppe og jeg, vi lægger også andre ting ind på vores kanal. Ikke Jeg kun har der tænkt mig at Defenders. spille Minecraft med min lille søster og også Kalle. Og nogle andre af mine venner, så skal vi måske Og til... mine venner. Ja, og vi skal måske til at spille Counter-Strike. Kun måske. Ja, og lidt... Ja, Ikke noget. kommer måske med en masse mere. Og I kan også skrive ned i... Kalle, har du med mana? Ja, du har nok til at lægge også nu herinde. Ikke nu. Og I kan Kalle, skrive ned i... kommentaren, hvad for nogle spil I gerne vil se. Ja. Men der er sådan, at vi gider ikke at købe fucking mange spil på Steam, så det må meget gerne være gratis. Nej, men vi kan også købe men det skal ikke være sådan overdrevet mange penge. Så eksempel Counter-Strike Source køber vi. Eller det regner vi med, hvis vi lige får tilladelse, som vi køber. Så skal vi have... Har du klik G? Nej. Klik G, vi skal åbne. Og du tager den Firetown. Jeg tager noget, der kommer ind der. Ja. Det er flere. Jeg skyder Nå det. ja. Jeg kan skyde ind på dem. Haha. Jeg kan bare tage mig for noget. Ja. Bitch. Så jeg fik kun 6 fucking mana. Gjorde du? Ja. Jeg fik en 20, ja. 29. Den tager jeg. Nej, du tager den anden. Du tager den anden side. Ja, jeg tager det. Nu kan jeg tage en der. Ja, den er god eller dårlig. Ja, hvad med at tage den der? Nej, nu har du fået... der er en stav til dig. Og den er også dårlig. Jeg kan se det. Kan jeg prøve at se, hvis der er sådan nogle grønne Ja, pile jeg ved fra. godt, det er godt. Det er derfor. Jeg er ikke nogen. En lille bit. Kan du ikke lige hurtigt give mig 11 mana? Så kan jeg sætte Ja, når den jeg der. har stallet mine Så 2 kan jeg til. sætte den der nummer 8. Så kan jeg have den. Jeg er lige en 2 til. Det. Nu mangler jeg lige. Stille den, så jeg kan slow motion her. Nej, der vil jeg sætte sådan her. Den skulder. Giv mig 11 mana. Ja, du får alt mit mana. Lige om 2 sekunder, jeg mangler. Nej, du får kun 7 mana. Nej, det er ikke nok. Den til jeg har ikke med. Nå, så sætter jeg bare sådan. Nej, bare lad være med at sætte noget. Lad være med at sætte den. Hvad? Du kan lige få alt mit mana, Kalle. Men det gider jeg ikke. Det får vi lige ved. Fik jeg.
Jeg fik 2 med slag. Trigger finger. Har de skadet meget mere, De skader. de der hænder der. De skadede over 300, og de er godt. Og jeg kunne Hvor er den sidste? Lars kill. 10. Nej, jeg hjælp. Jeppe, der er en stav til dig. Det er sådan ingen sted, der bliver længere. Jeg tager de her 2 ind, den side, tager de 2 ind den anden side. Det giver mening. Så vil jeg opgradere den. Ikke den dæk. Så vil jeg opgradere den ildhånd, den der ildhånd. Jeppe, der er også en ting. Nej, den behøver jeg ikke. Jeg er lammet til den anden. Kom med mig. Nu er den her overblik bedre. Jeg må lige 9 mane. Okay. Det var ikke noget. Nej, der er 58. Jeg har sagt ja. Det er bare godt for dig. Kalle, vi skal op og beskytte, der kommer de der. Nå, fuck. Jamen, jeg kan sætte det. Jamen, det er lige meget. Kom nu bare, sæt den i gang. Kalle, jeg skal nok tage mig dem, så tager du dig alle de små hjul. Nej, jeg sætter lige hurtigt en hånd til at hjælpe. Det er den bestilling der. Nej, men det gjorde jeg. Okay, så jeg skal nok tage de andre. Og så dør min ting. Meget. Nej, jeg kom lidt over til det spil. Hvorfor har ham her intet liv i forhold til ridderen? Jeg har 5.000 liv med ham jo. Jeg har, men den her mand har jeg kun 350. Den er man ved for at se, hvor meget jeg har. Jeg kan have 180 stykker. Jeg tror, det er fint. Ja, det har jeg prøvet, så så kan man kun klikke F. Fighting box. Server. Nej. Jeg ved, der er med. Lol. Næsten nogle ting. Der hjælper med nogle ting, sætter man ved de her. Nej, fint. Unlock. I'm coming to find. Bare sæt den i gang, der er ikke så meget. Jeg vil samle. Jeg vil samle alt det mængde, vi ligger rundt omkring. Så vil jeg opgradere alle. Jeg ved godt, det er troldmanden, der har den ting, som der som er billigst. 20 mana. Det er det der, hvad hedder det, de der bare står, og så skader det. Skader ikke nok. Jo, hvis de går ind i den. De skader altså. Det er 200 mana. Mange har fucking 5 mana. Ja, bedre stav. Øj, stav. Hvad skal der? Fik en ny stav. Jeg har hele tiden fuld mana. Der er bare sige ja. Kan bare sige ja. Ja, okay. Men er du med på, hvis vi rører krystallen, så er vi nu? Ja, du må ikke prøve. Jeg tager... Du tager den kæmpe der. Så tager der kommer 2. Jeg tager de 2 ind i den anden side. Nej, der er altså et fireball tager. Og den, altså hvis vi tager den anden vej. Jeg har mit første hed. Hvad? Ja, de har ændret liv, dem her. Bang! Læg med jer, owned. Double kill. Ikke nogen tænker på det, vi plejer at spille mod på 1000 liv. Ja, det er jo fordi, vi sætter den på insane. Det er fordi, vi er insane. Ej, jeg ved ikke, hvorfor det sådan sted. Jeg tager med. Det vil jeg snart ikke være tilbage. Så tilbage. Jo. Så er med en af samlingen. Ja.
Ja, jeg kommer level. Og så skal jeg stille nye ting. Hvad level er du så af? 11. Er det 11? Nej, jeg kører. Jeg vil godt have liv. Jeg overvejer, om jeg ikke skal lave en ny mad. Lige meget. Skal du? Next level. What the? Du nakkede flest. Jamen det var fordi, at mine ting var... Jo, jeg har stadig det. Jeg har stadig ikke nogen ting, der skader.